Vi kunne ikke have gået skål med jer alle sammen. Så mange år gik vi ikke om alligevel. Vi er så utrolig, ufattelig glade for at se jer. Jeg vil gerne gå rundt og hilse for jer ringeligvis, men det må vi lige klare lidt senere. Skål, indtil videre. Vi har inviteret et par af vores venner fra dyreverdenen om at fejre hovedpersonen fra det næste nummer. Vores yndlingshamster. Måske er der nogen, der ved, hvad vores yndlingshamster hedder. Er der nogen, der ved det? Ved I, hvad vores yndlingshamster hedder? Jeg kan ikke høre. Det er rigtigt. Keith the Hamster. Tak til dansertruppen for at komme ud. Dyreriget.